I denne video vil jeg give et bud på, hvordan man kan forstå og analysere netværk og gruppestrukturer i organisationer. Og så vil jeg pege på, hvad de her strukturer kan betyde for læring blandt organisationsmedlemmerne og udvikling af organisationen som sådan. Jeg vil forsøge at svare på det her spørgsmål. Hvad karakteriserer henholdsvis specialiserede og gruppeorienterede organisationer, og hvordan kan man anspore til udvikling i en organisation? For at få mest ud af denne video, kan det være en fordel at have læst de her 2 tekster. Mark Granovetter med The Strength of Weak Ties og Robert Barons So Right, It's Wrong. Behovet for udvikling i en organisation kan være mere eller mindre udtalt, men de fleste organisationer har et ønske om udvikling i en eller anden grad. Det er dog ikke alle organisationer, der er lige godt gearet til at varetage den opgave. I et tænkt scenario kunne man f.eks. forestille sig, at man i denne institution havde identificeret et behov for at bruge IT på en mere moderne og tidssvarende måde. Men hvordan skulle medarbejderne så få den fornødne nye viden til at løse sådan en opgave? Eller i dette tilfælde, så kunne man måske forestille sig, at man havde besluttet sig for, at man gerne ville have et bedre fysisk arbejdsmiljø. Hvordan skulle man så finde ud af det? Inden for en organisations grænser har man jo kun et vist repertoire af viden. Jamen svaret er selvfølgelig, at man må lede efter viden uden for organisationens domæne. Det kan dog være meget svært for nogle organisationer. Mange organisationer er bygget op efter, og forstår i øvrigt sig selv ud fra, en hierarkisk metafor. Ofte også udkrystalliseret i sådan nogle diagrammer som det her. Karakteristisk for den her organisationstype er, at hver afdeling og gruppering varetager en specifik opgave, som de har en særlig viden indenfor. Og den opgave er som oftest formuleret af personer højere op i organisationens hierarki. Det kunne fx være en af de her afdelinger, der stod for udvikling af brugen af IT eller indretning af kontormiljø i eksemplerne fra før. Sådan nogle afdelinger kan forstås som grupper, der består af mennesker, der kender hinanden ret godt. Det som Granovetter kalder strong ties. Mennesker, der har strong ties imellem sig, er typisk ret homogene. Man har samme uddannelsesmæssige baggrund, man har fælles interesser, samme politiske holdninger osv. Og i den her sammenhæng har man ofte den samme specialiserede viden. Det har nogle klare fordele i det daglige arbejde. Man har en fælles idé om, hvem der er med og hvem der ikke er, og man støtter hinanden, man har en shared practice, en diskurs, en meningsgrænse eller hvad man nu kalder det. De stærke relationer betyder, at gruppestrukturen er meget forpligtende, og det betyder rigtig meget for en persons motivation for at forfølge det mål, som gruppen har vedtaget, at man vil opnå. Det kunne fx være en opgave stillet af en arbejdsgiver. Og når gruppen er rettet mod en bestemt opgave, formål eller interesse, jamen så gør det samarbejdet mellem individerne meget nemmere. Grupper er dog præget af en lukkethed over for omverdenen. Ellers ville det jo ikke være en gruppe. Det betyder, at der er en begrænset mængde information inden for gruppens rammer. Især fordi gruppemedlemmerne jo overvejende minder om hinanden. Grupper er også ofte præget af socialt hierarki og formelle roller, og derfor er det heller ikke sikkert, at alle melder ind med den information, de ligger inde med. Det betyder, at man ikke altid træffer beslutninger på baggrund af de bedste alternativer eller objektiv tænkning, men snarere på baggrund af det sociale hierarki og den begrænsede mængde information, der er til rådighed i gruppen. På den måde kan grupper blive meget selvbekræftende og meget lidt dynamiske. Her er måske sådan lidt dramatisk og overformidlende eksemplificeret ved Hitlerjugend. En anden metafor for at forstå organisationer er netværket. Her er fokus på de relationer, der findes på kryds og tværs i organisationen. Ideen er grundlæggende, at i stedet for at man sætter specialiserede og ens mennesker til at arbejde sammen, jamen så lader man folk orientere sig mere mod dem, der er forskellige fra dem selv. På den måde har de mulighed for at lære nye ting. Man lægger endda op til, at folk arbejder sammen med individer, der ikke som sådan er medlem af organisationen. Det gør med andre ord organisationens grænser
mere flydende. I en netværksorganisation vil der være flere samarbejder mellem weak ties, altså folk, der ikke kender hinanden så godt og typisk er mere forskellige fra hinanden end strong ties. Målet er så, at når man arbejder sammen med nogen, der ved noget andet end en selv, jamen så kan man i højere grad lære nye ting og udvikle sig i nye retninger. I stedet for at man bare bekræfter hinanden i de opfattelser, man i forvejen har til fælles. Netværkskommunikation er ofte netop på grund af sin mangel på fælles diskurs og shared practice blevet klandret for at være indholdsløs og overfladisk. Det kan nok hænge sammen med, at man bruger meget energi på at etablere og vedligeholde de løse relationer, da man jo ikke kender hinanden så godt. Det betyder også, at arbejde i en netværksstruktur kan være noget ineffektivt. Der skal en masse dialog til, for at folk kan blive enige om noget som helst. De er jo meget forskellige. Arbejdet kan også virke kaotisk, da der ikke er nogen svar givet på forhånd, og man som udgangspunkt har meget vide rammer for, hvordan og med hvem ens arbejde skal foregå. Og det her kaos og mangel på viden om, hvad man skal og hvad meningen er, jamen det kan også gøre arbejdsformen temmelig utryg for den enkelte. Den helt store styrke ved netværket er dog, at man har nem adgang til ny information. Altså, deraf Granovetters tanker om the strength of weak ties. Fraværet af restriktioner og grænser gør arbejdet mere udfordrende, og man bliver tvunget til at reflektere. Samtidig risikerer man heller ikke den groupthink, som gruppering og specialisering kan medføre, og man er i højere grad fri til at træffe mere informerede beslutninger. Ideelt altså. Det kan være meget problematisk for en organisation kun at orientere sig mod enten specialisering eller netværk. En helt lukket organisering i fasttømrede grupper vil resultere i en stagnerende organisation, der har meget svært ved at udvikle sig. Og en organisation udelukkende orienteret mod netværk ville være ekstremt ineffektiv. Ideelt skal der altså være en form for balance mellem de to organiseringsformer. En mulighed for, at organisationen kan befinde sig i forskellige modus, alt efter hvad der er behov for. På den ene side kan organisationen altså være et modus, hvor man har fokus på specialisering og orientering mod grupper, hvor man kan få en masse for hånden og få skabt et stærkt sammenhold. På den anden side kan organisationen være et modus, hvor der er fokus på opbygning af ny viden og orientering mod netværk, hvor man kan skabe organisatorisk udvikling og nytænkning. Begge dele er der brug for.